Det her, det er den anden video om begrebet lyd, hvor at jeg vil snakke om, hvad er lydens hastighed? Hvad er dopplereffekten for noget? Og hvad er resonans for noget? Lyden har en hastighed, og den kalder vi normalt for V. Og lydens hastighed i luft, den er 340 meter per sekund. Altså, den energi, der bevæger sig fra A til B, i luften, altså ikke massen, det er jo altså ikke molekylerne, der bevæger sig så hurtigt, men det er bølgen, det er den her bevægelse af energi, den bevæger sig med 340 meter i sekundet. Her er et eksempel på en bølge, en longitudinal bølge, som bevæger sig med hastighed. Og hvis jeg bevæger den her hastighed hurtigt, og vil vise den her med fjederne her, så kan jeg bare gøre det der. Spoler fjeden ind, ups, så den strammer, så går det helt lidt hurtigt. Når lydens hastighed i luft er 340 meter i sekundet, så er det ikke ens betydende med, at det er den så bare altid. Fordi i vand for eksempel, hvis man sender lydbølger afsted under vand, for eksempel valer, de taler med hinanden under vandet, delfiner osv., så taler de med, eller så sender de lydbølger afsted med 1500 meter i sekundet. Man siger også, at lyd i vand, det kan bevæge sig over langt større afstande. Og grunden til, at det går hurtigere, og grunden til, at det kan bevæge sig over større afstande, det er fordi molekylerne i vandet, de sidder meget tættere sammen, end de gør i luft. Så i luften, hvis vi har et kvælstofmolekyle her og kvælstofmolekyle her, og det her det skal sættes i svingninger, og bølgen den bevæger sig videre herover, så fordi der er temmelig langt med molekylerne, så tager det længere tid for bølgen at forplante sig gennem molekylerne i luften. Men i vand sidder de meget tæt sammen i forhold til luft. I metal, i faste stoffer, der sidder de molekyler så endnu tættere sammen, og der bevæger lyden sig igen meget, meget hurtigere. I metal, der bevæger lyden sig med 6.000 meter i sekundet. Og man kan gange, hvis man vil vide, hvad det er i kilometer i timen, så kan man altså gange de her tal med 3,6, og så får man, hvad det er i kilometer i timen. Og det er lige med 60. Det vil altså sige, at hvis man snakker om biler eller flyvemaskiner, typisk jetjager for eksempel, der flyver hurtigere end lydens hastighed, overlydes fly, kalder man også. Så der er altså nogen, der kører eller flyver hurtigere end 1.224 km/t. Det er sådan set meget smart, at den lige præcis har, eller sådan i hvert fald deromkring, har en hastighed på 340 meter i sekundet. Og det er det fordi, at hvis der for eksempel står en fyr herovre, og han har en kæmpe stor hammer, og den bruger han til at banke en pæl med, så giver det en lyd, og det sender nogle lydbølger afsted mod mig, mod lytter, og han står herovre. Jeg har kæmpe store ører. Hvis han står lige præcis 340 meter væk, så vil der gå lige præcis 1 sekund fra ham her
Han ser, at han rammer pælen herover, til han hører lyden, fordi den bevæger sig 340 meter på 1 sekund. Hvis jeg nu stiller ham her, manden, endnu længere væk, det var ikke nødvendigt at smiske ham ud. Lad os nu sige, at afstanden den var 1 km. Så vil det jo sådan cirka svare til 3 gange 340 meter i sekundet. Så det vil sige, at hvis jeg hører en slå med en hammer 1 km væk, så går der 3 sekunder. Sådan forholdsvis cirka 3 sekunder, fra jeg ser ham slå en pæl i jorden til jeg hører lyden. Og det kan man jo bruge specielt, når det er tordenvejr. Så hvis der slår et lyn ned herovre, der rammer, og jeg kan tælle, at der går 9 sekunder, fra jeg ser lyset til jeg hører lyden, jamen så skal jeg jo bare dividere de her 9 sekunder med 3, og så får jeg, hvor mange kilometer der er hen til der, hvor lynet slår ned. 9. Det bliver med 3. Det er 3. Det her, det vil jeg også sådan set kunne bruge som fordel, hvis jeg for eksempel vil vide, lad os sige, jeg er et skib, og jeg sejler på vandet. Jeg kunne godt tænke mig at vide, hvor langt er der egentlig til bunden. Kan jeg bunde herinde, hvis jeg hopper ind på bunden? Men så ved jeg jo, at lyden den bevæger sig i vand med 1500. Oh. Meter i sekundet. Så hvis jeg sender en lydbølge afsted, fortætninger gennem vand, og de rammer bunden, så bliver de reflekteret på bunden, og så har jeg en mikrofon, der går op til at lyde igen. Så kan jeg jo bare se, hvor stor er forskellen på fra det tidspunkt, jeg sendte lyden afsted på, til at opfange lyden igen. Og på den måde, så kan jeg regne ud, hvor langt er der til bunden. Det er det, man kalder for sonar. Man bruger det til at finde ud af, hvor dybt der er. Ned til bunden selvfølgelig, man bruger det til at finde ud af, om der er fisk i nærheden. Man bruger det til at finde ubåde, hvis man for eksempel er et krigsskib. Hvis man er flagermus, så kan man bruge det til at finde ud af, om der er insekter i luften, eller hvor tæt der er ind til det træ, eller den vindue, eller hvad det nu er. Det næste, det handler om dopplereffekten. Dopplereffekten, det er det fænomen, at hvis der kører en ambulance for eksempel afsted med udrykning. Det er simpelthen flot ambulance, de gør. Så vil det lyde som om, når at den bevæger sig hen mod en, at frekvensen er højere, end når den bevæger sig væk mod en. Det vil så lyde nogenlunde sådan her. Wi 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 wi. Og det gør det, fordi at den her sender, jeg tegner det næste ord, så tegner vi lidt mindre ambulance. Den har en hastighed, den her retning. Og det betyder, at de lydbølger, den sender afsted, så lidt fortegnet. Den indhenter nogle af dem. Den kører ikke helt hen til dem. Men der kommer længere og længere mellem bølgerne. Mellem bølgetoppene, kan man sige sådan. Så bølgelængden, den bliver længere bag ved ambulancen, fordi den bevæger sig væk fra den, end foran ambulancen. Når bølgelængden, altså afstanden mellem bølgetoppen, bliver længere, så bliver frekvensen også dybere eller lavere. Og derfor så opfatter vi lyden, når ambulancen kører, som højere, og den kommer imod os. Ja, det er dårligt forklaret. Den skubber bølgen foran sig, så det virker som om, at der er kortere mellem bølgetoppene, end der i virkeligheden er, i hvert fald end der er herovre. Så det vil sige, at frekvensen herovre er højere, bølgerne de kommer oftere til vores ører, end de gør herovre. Så når den kommer kørende mod os, så vil det lyde som om, den siger wi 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 wi
Det kalder man for Doppler-effekten. Det sidste, man snakker om den her video, det handler om resonans. Og, der er et begreb under resonans, der hedder egenfrekvens. Hvis jeg havde en guitarstreng her, for eksempel. Og den her guitarstreng, den stod, den er fæstnet her på guitaren, og den er fæstnet her på guitaren. Den står og vibrerer. Den står og vibrerer med lad os lige sige 440 hertz. Det svarer til tonen A på guitaren, altså nummer 2 streng for oven. Den hedder 440 hertz. Den bevæger sig 440 gange frem og tilbage i sekundet. Hvis jeg har en lignende streng, gerne et andet materiale, men den har den samme spændstighed, den er spændt ud på samme måde som den her, så dens egen frekvens, den også er 440 hertz. Men den her, den står faktisk stille. Men hvis den her over, den begynder at sende vibrationer afsted med 440 hertz, så vil den her streng lige så stille begynde at vibrere også. Ikke lige smart som den her over, men den vil tage noget af opfange nogle vibrationer herovre og begynde at vibrere sig. Hvis det nu ikke var A-strengen, der var herovre, men det for eksempel var den øverste E-streng, eller den nummer 3 for oven, der hedder D, så vil den ikke gøre det her. Så vil den ikke, den vil ikke forstå det her, så den vil ikke begynde at vibrere, fordi at den resonerer ikke med den her streng herovre. Og alting har sådan set en egen frekvens, så hvis jeg havde et tonegenerator, og jeg skruede lidt på den her tonegenerator, på et tidspunkt, så vil jeg finde ud af, hvis jeg holder hånden på ruden, for eksempel, der er nogle vinduer deroppe, hvis jeg holder hånden på ruden, så vil jeg på et tidspunkt kunne begynde at mærke i mine fingre, at den her rude her, den begynder at vibrere. Og det vil sige, så har jeg faktisk fundet ud af, hvad er rudens egen frekvens. Den har ikke sandsynligt meget dyb, fordi ruderne er meget, meget store. Men jeg vil finde den egen frekvens. Eller jeg vil finde en overtone, som også er en del af den egen frekvens. Og alting har sådan set en egen frekvens. De her bord her har også en egen frekvens. Hvis jeg begynder at skrue på min tonegenerator, så vil jeg også kunne finde ud af, hvad er det her bords egen frekvens. Og et godt eksempel på det her med egen frekvens, det er en bro, som brast sammen for mange, mange år siden. Det hedder Tacoma Bridge. Jeg kan lige anbefale, at I ser en video, der må være et link her omkring. Hvor at vinden blæser hen over broen og får lavet blæser med en konstant hastighed, som svarer til broens egen frekvens. Og det betyder, at den her bro lige så stille begynder at vibrere, ligesom guitarstrengen. Og så fordi, at vinden bliver ved med at blæse med den her konstante hastighed, som svarer til broens egen frekvens, så bliver den simpelthen smadret. Det er så meget voldsomt ud. Jeg skal selvfølgelig se den her video i den forbindelse.